filme. Vi skal på bakken nu. Ja. Hvis I ikke vidste det. Ikke vi skulle lave en mere dramatisk intro. Nå. Jeg synes, at mine tænder er meget dramatiske. Men ja, det er vores fødselsdag. Happy birthday to you. Se! Ja, det er også min fødselsdag. 100%. Det er det overhovedet ikke, men altså. Og jeg hader den her ting, men først. Og jeg fik Sevald banan. Og se hvad jeg har givet Liam. Han elsker den. Nej, jeg gør ikke. Han elsker den. Ja, og det er vores første faktisk real live video. Ja. Nej, alle vores videoer er sådan... Nej, men sådan, jeg mener sådan, at det er sådan, hvor det faktisk handler om os. Ja, hvor det ikke er en sketch sådan. Ja, hvor vi ikke sådan karaoke. Og hvis I hører nogle lyde, så er det fordi, der sidder sådan to... Gamle damer sådan der. to mennesker heromme. Ja. Eller sådan. Det var Liam, der sagde det. Det var Liam. Nej, det var Inga. Nej, jeg kan godt lige sådan ud af vinduet, hvis du vil. Nej, det er lidt for lang intro, der er 1 minut. Hold da kæft, men er det allerede gået 1 minut? Jeg tror bare lige, vi skal komme i gang med videoen. Ja. Ja, ich bin cool, bist du cool? Ja, Logo, ja. Ich bin cool, bist du cool? Ja, Logo, ja. Ich bin cool, bist du cool? Ja, Logo, ja. Ich bin cool, bist du cool? Ja, Logo, ja. Ich bin cool, bist du cool? Ja, Logo, ja. Wunderbar, wunderbar, alles klar, alles klar. Dankeschön, Dankeschön. Wiedersehen, Wiedersehen. Wunderbar, wunderbar, alles klar, alles klar. Det var ikke nu, ikke? Oh my god! At det der, hvor de siger klap, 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 klap. Ja, Logo, ja. Ich bin schön, bist du schön? Ja, Logo, ja. Ich bin schön, bist du schön? Ja, Logo, ja. Wunderbar, wunderbar, alles klar, alles klar. Så siger de klap. Ja, så klapper vi. Bist du frei? Ja, Logo, ja. Ich bin frei, bist du frei? Ja, Logo, ja. Ich bin frei, bist du frei? Ja, Logo, ja. Ich bin frei, bist du frei? Ja, Logo, ja. Wunderbar, wunderbar, alles klar, alles klar. It came up. Kan ikke sangteksten. I gamle dage, der kan jeg huske, det kostede en 50'er. Skal han... Ej gud, jeg har ikke en på den. Nej, kan jeg måske bruge den MobilePay. Jeg mener, at man bare kører igennem, ikke? Det er bjerget! Det er bjerget! Bjerget! Oj. Hej, vi er lige kommet ind i Kolumhej-huset. Oh my god, det er oh my god. Jeg husker, det her var min yndlings engang. Er det sjovt? Der er ikke så godt lys, men det er fint. Altså, jeg ved ikke, om man kan se det, men det her rum er helt skævt. Oh my. Ej. Min mor var ved at besvime her. Oh my god, her plejer at være meget lysere. Oh shit. Går det godt for jer? Nej. Jeg plejer at løbe igennem her. Angry Birds. Mega spændende. Sådan der, jeg fikset det. Så, der var vand. Ej. Det føles bare, at det kommer ind på os. Oh my god. Vi kommer ud af 3D-biografen, og nu tænker vi lidt over, hvad vi skal prøve. Ja. Vi overvejer ulven, der ligger herovre. Ja. Vi har også prøvet kænguruer. Ja, vi har prøvet lidt, imens ulve filmer. Fordi, ja, vi har prøvet også Paris og julen. Det var så uhyggeligt. Skal vi prøve tekopperne? Eller skal vi prøve ulven først? Nej. Eller det kan vi godt. Så jeg tænker, vi kigger tilbage, når vi er færdige med ulven. Og hvis I ikke ved, hvad ulven er, så skal jeg lige vise. Men nu har vi tænkt os at prøve den her
Jeg ved ikke, om man kan se det. Safari-bilerne. Yes. Det er en baby-ting. Jeg ved ikke, om vi kan passe i en vogn, mig, Inga. Men ja, den vil vi prøve, og jeg tænker, vi prøver at tage jer med. Så vi ses derinde. Safari-bilerne. Og de skyder hardcore. Er det sjovt, Inga? Ja, jeg er helt andre. Nej, så vi kører hardcore her. Ja. Er I klar? Kom ned. Hvor er det her rum? Jeg vil først. Det er godt. Må jeg få en cheeseburger? Med kylling i stedet. Jeg vil have en cheeseburger uden ost. Jeg vil have en cheeseburger uden ost og med kylling i stedet for. Og en hamburger med ost. Ja, vi skal ikke spille vores tid, vi må vide skiller. Vi skal den her plejer der bevæger sig. Det er der rigtig der bevæger sig. Så det var dem, vi var. Lol. Oh my god, så er vi her. Which one are you taking? Og det er den her er så uhyggelig. Guys, var det ikke? Ja, det her. Det kan jeg fordi. Og din sørger lige så. Det er min sørting. Min øje er det. Nej, ja. Det er så sejt. Altså, jeg ved ikke, om vi kan fornemme, hvor sejt det er. Det er ikke så godt, du kan. Og i dag. Åbnet. Åh, ja, det bliver så meget. Ja, vi er næsten ude. Ja. Ude i det sidste. Vi er næsten ude. Jeg har godt lide at komme. Nej. Mini 3, du bare bygger. Angry Birds. Mega spændende. Sådan der, jeg fikset det. Så, der var vand. Det føles bare, at vi kommer ind på os. Oh my god. Vi kommer ud af 3D-biografen, og nu tænker vi lidt over, hvad vi skal prøve. Ja. Vi overvejer ulven, der ligger herovre. Ja. Vi har også prøvet kænguru. Ja, vi har prøvet lidt imens ulvefilmer. Fordi, ja, har prøvet også Paris og jule. Det var så uhyggeligt. Skal vi prøve tekopperne? Eller skal vi prøve ulven først? Nej. Eller det kan vi godt. Så jeg tænker, vi kigger tilbage, når vi er færdige med ulven. Og hvis I ikke ved, hvad ulven er, så skal jeg lige vise. Forlystelse. Kører ret meget på siden. Og sådan ret højt og hurtigt. Det er bare sådan en simpel en. Ikke den mest uhyggelige, tror jeg. Håber jeg. Jeg har ikke prøvet den. Og jeg forstår ikke, hvorfor, for jeg vil faktisk rigtig gerne prøve den. Jeg har prøvet den. Men lad os ses efter det. Hej! Vi prøvede lige en ekstra gang, hvor vi prøvede at skrige så meget som muligt. Det gik ikke så godt for mig. Altså, jeg kunne trække vejret, lige da vi kom ned, og det var sådan lidt. Men nu har vi tænkt os at prøve den her. Jeg ved ikke, om man kan se det. Safari-bilerne. Yes. Det er en baby-ting. Jeg ved ikke, om vi kan passe i en vogn, mig, Inga. Men ja, den vil vi prøve, og jeg tænker, vi prøver at tage jer med. Så vi ses derinde. Safari-bilerne. Og de skyder hardcore. Er det sjovt, Inga? Ja, jeg er helt andre. Nej, så vi kører hardcore her. Det værste er bakken. Vent til den kommer ned. Så Inga har faktisk aldrig prøvet at være på bakken. Eller det har hun, men hun har aldrig prøvet forlystelser her. Jeg har været her et par gange, og Liam har været her. Og han er nok den, der har været her flest gange. Ja.
til Barkley. Altså, man slår så virkelig meget. Egentlig Leon. Jeg er virkelig dårlig til det her. Ja, og den er slut nu. Jeg tror lige, jeg slukker, for jeg ved faktisk ikke, hvordan man filmer den. Hej. Hej, og der vandt lige. Jeg vandt. Jeg er sygt god. Jeg ved ikke, om min gun bare ikke virkede, eller om jeg lavede. Nej, jeg tror, det var mig, der var god, Liam. Det var mig, der var god. Nu er vi på vej tilbage for at få noget drikke og sådan, ja. Så hej. Så Liam er oppe i Supernova lige nu. Ja, han sidder seriøst bare stoneface, hvis man ikke kan se ham. Han sidder, der har man så trøje, han har ikke briller på, sidder han med lukkede øjne. Nej, han gør det. Nej, det gør det ikke. Det er bare, jeg er bare vant til at se ham med briller. Oh my god. Okay. Hvordan tør han det der? Jeg skal ikke på den. Nej. Men ja, nu har vi filmet ham. Vi har også lige været hen og på en forlystelse, som vi også skal melde Liam op i. Jeg vil lige spørge, om vi må filme, men vi er på den her. Den var meget sjov. Det var faktisk lidt uhyggeligt. Var den ikke sjov, Inga? Jo. Lidt uhyggeligt, ikke? Jo. Men altså, den var faktisk sjov. Det var en babyforlystelse, men den var vildere, end jeg ville tro. Men jeg tænker, at vi må prøve at filme ham. Ja. Så lad os se. Ej, man kan ikke se ham. Nej. Så lad os se ham komme af. Den her til venstre. Så lad os se ham komme af. Han ser ham med de der blå sko. Så Liam er oppe i Supernova lige nu. Ja. Han sidder seriøst bare stoneface, hvis man ikke kan se ham. Han sidder, der har man så trøje, han har ikke briller på, sidder han med lukkede øjne. Nej, han gør det. Nej, det gør det ikke. Det er bare, jeg er bare vant til at se ham med briller. Oh my god. Okay. Hvordan tør han det der? Jeg skal ikke på den. Nej. Men ja, nu har vi filmet ham. Vi har også lige været hen og på en forlystelse, som vi også skal melde Liam op i. Jeg vil lige spørge, om vi må filme, men vi er på den her. Den var meget sjov. Det var faktisk lidt uhyggeligt. Var den ikke sjov, Inga? Jo. Lidt uhyggeligt, ikke? Jo. Men altså, den var faktisk sjov. Det var en babyforlystelse, men den var vildere, end jeg ville tro. Men jeg tænker, at vi må prøve at filme ham. Ja. Så lad os se. Ej, man kan ikke se ham. Nej. Så lad os se ham komme af. Den her til venstre. Så lad os se ham komme af. Han ser ham med de der blå sko, hvis I kan se det. Jeg ved ikke, om man kan se det. Det er ham, der sidder. Nu drejer den rundt. Måske kan vi se ham. Lige der. Han er lige gået der. Ham der. Men uden briller. Han der vender sig om der. De ved ikke, hvordan han ser ud. Jeg har filmet ham lige nu. Jeg har lige zoomet på en sko og så. Og lige nu. Var det sjovt? Ja. Vores forlystelse var også meget sjovt. Der var sådan en sygt mange folk, der skreg. Vil du ikke prøve den med os? Det var fucking sjovt. Altså, det er sjovt at lave stoneface, så var den her. Altså, se. Så vi skal lige spørge, om vi må filme hurtigt. Ellers så, ja, når vi er bare blive her. Hej. Vi vender tilbage, og så siger vi, om vi må filme dig. Jeg tør den lige. Jeg tør den Supernova. Hvad? Jeg tør den Supernova. Min taske. Jeg skal op og sidde igen. Hvor er Inga? På den rigtige? Ja, det tror jeg. Nej, det var vi ikke. Vi skal sidde derovre. Byt plads. Vi har det helt specielt, hvor vi sidder. Fordi ja. Og vi skal lige vise. Ja, kan du ikke få den ned? Vi gjorde det sidst, så tog vi den ned selv. Yes, vi er meget stærke. Den der skal. Yes. Så er vi i gang. Yeah. Når vi
vi sidder, er I klar? Når vi sidder sådan her, ligner det, vi kører ind, flyver ind i det væg. Ja. Vi har kun prøvet at sidde, så vi kigger den her vej, men vi har aldrig prøvet at sidde sådan her. Så ja, det er lidt nøjligt, for jeg skal sidde uden hænder. Altså seriøst, jeg skal sidde uden hænder. Okay, nu går det her. Institution, indtil videre. Kilder det ikke i maven? Det kilder sygt meget i maven. Okay, det svinger faktisk ret meget. Altså, det ødelægger det lidt, at jeg lige har fået supernova, men jeg har den kilder der i maven. Jeg laver så et styrhop lige nu. Jeg vil sige noget meget vigtigt. Like og subscribe, please! Please! Ja. Hvis I ikke gør det, begynder vi at græde i slutningen, som vi gør i alle vores andre videoer. Ja. Og hvis I subscriber, så kan det være, at jeg får en gammel travhusbane. Det kommer hun til, at jeg svinger. Så er det den her. Den kører ikke nogen mus, så den har vist nogle meget sådan... Hallo, så kører den sådan her. Men vi ses efter. Så vi har faktisk ikke filmet i billedet. Farvel. Peace. Pis i bukserne. Er det godt? Farvel. Peace. Nej, farvel. Pis i bukserne. Ja, pis. Pis. Ej, jeg vil også have en ballon. Men du skal komme med. Jeg vil ikke købe dig en ballon. Jeg vil have en ballon. Jamen, jeg vil ikke købe dig en ballon. Nu skal vi din ægte levende flamingo. Reklame. Please. Please. Ej, hvor er jeg flot. Eller vi kommer til at dogstyle på Twitter. Er du fan af Shadys? Nej, men altså, ja, så. Ja. Jeg er alt for stor Shadys fan. Ikke også virkelig stor Shadys fan. Hun får bare ikke lov til at få noget af hendes forandrede merch. Det må jeg gerne. Men ja, nu skal vi hjem. Hej. Jeg vil også sige hej. Se. Jeg kan ikke se noget. Det der kommer til at se meget bedre på kameraet, end det gør i virkeligheden. Se, hvad slet jeg. Går her med min totalt sådan Shadys. Jeg synes, det er mærkeligt. Du viser YouTuber, men du kan godt lide Shady, så du har hans merch. Hashtag subscribe til Shadys. Ikke reklame. Nej, det er meget vigtigt. Det er ikke reklame, fordi så får vi skældt ud. Men Shadys, please lav det her om til lige nu. Altså ikke, det er sådan her, det går. Og så kan du også gå sådan her. Det er også ret slagende til dag. Eller gå sådan her. Eller sådan, bare få en eller anden til at filme en. Nej. Nej, bare hold den. Eller gå sådan her. Det Nej, du er bare ikke. Sig hej til kameraet. hej. Kys det. Er I klar? Men ja, nu er vi på i bilen, og så må vi håbe, at det Det er hans briller, for ellers kan han ikke være med til nogle af vores YouTube-videoer. Hvor bliver den der uden? Han er sød. Ja, så hans tænder. Meget god. Ja, man kan godt mærke, at jeg skal blive sådan en fotografør eller kameramand eller sådan noget. Altså prøv at se mig. Jeg går som om jeg er professionel vlogger. Du ligner en kæmpe idiot. Det er vores briller. Og nu har vi fået sådan et eftersøgningskort. Ja, hvor han kan eftersøge dem, og så ringer de til ham, når de finder dem. Yes. Ja. Det er sådan 10 millioner. Det er sådan en af de der wanted plakater, de sætter op. 10 millioner kroner, Liams briller. Wanted, dead or alive. Og så går alle rundt i, og så tager de til bakken bare for at finde hans briller. Dead. Hørte du, han sagde dead or alive? Og altså også, Broken or not.
Nå, jeg har mistet det rigtigt. Det har jeg ikke. Oj, godt. Det er godt. Nej, kan jeg egentlig lige min trøje. Ja, vi fik venindeholdskort. I skal ikke tænke over, hvorfor jeg har en. Det er fordi, den her match med Inges, og den her match med Liams. Jeg er ikke særlig stolt af den, men altså... Ja. Du ser så gangsteragtig ud med den, Liam. Jeg ser så gangster. Jo. Og Inga. You look like a girly. Girly. Og jeg er min hvid og pink. Den har passet med Liam, så den har passet med Inges. Så... Men ja, vi har mistet. Hvornår kommer I hjem? Kom, please. Vi vil gerne lige prøve den her sidste gang, og så efter, så er vi færdige. Men vi ses i bilen. Og hvis I ikke ved, hvad det er, så er den her. Meget flot. Men ja, vi ses. Nej, der har vi ikke. Men, der skete noget traumatisk. Ja. Vi har mistet Livs briller. Ja, det. Men hvis du gengæld har et ekstra par derhjemme. Håber vi. Vi håber ikke, at det der var det, du normalt har på, at var det ekstra sådan, at du allerede... Fordi det nåede vi ikke at prøve i starten, fordi vores forældre var så sikre på, at vi selvfølgelig skulle vide, hvor vi mødes. Det kan vi gøre efter. Nu er vi kommet tilbage, og der er lang kø, men det er okay. Vi gør det. Så det er den her forlystelse, hvis man kan se det. Men ja, vi ses efter. Jeg er til Dragekøen igen. Fordi vi skal seriøst hjem. Vores mødre er så sure på os lige nu. Altså seriøst, de skriver. Vi vil gerne prøve. Det er sådan en hyggelig vandrutsjebane. Vi sveder bare så meget, sagde Jan. Dårlige kameraengler. Ja, vi har lige fundet ud af, at Pierrot er løs. Men vi ved ikke hvor, og Pierrot er bakkens uhyggelige maskot. Men vi ses efter rutsjebanen. Lang kø, at vi simpelthen ikke gad. Ja, det er meget fedt. Vi gad ikke. Nu skal vi ind og prøve Mariehønen.